Mange ældre ejendomme er dekoreret med ornamenter, bånd og relieffer, lige fra mønstre og tegninger til stiliserede figurer. Det er en tradition, som fortæller om bygningens tidsalder og det bygherren gerne vil vise omverdenen. Op til midten af 1800-tallet var disse udsmykninger forbeholdt de fornemme bygninger, men fra midten af 1800-tallet, hvor industrialiseringen og den massive byudvikling fandt sted, blev de udsmykkede facader mere almindelige. Facadedekorationerne blev udført i mange stilarter, og for det meste udført i gips eller cementmørtel. Facadedekorationerne blev i en periode masseproduceret og solgt som en katalogvare, så udsmykning kunne købes færdig til montering på ejendommen. Ornamenterne bliver med tiden slidte og nedbrudte af vind, vejr og forurening. Det betyder, at de må renoveres, og det kan enten ske på stedet eller på et værksted, hvor man støber et nyt. Hvis ornamentets figurer ligefrem mangler væsentlige detaljer, så må man tage det helt ned, og en billedhugger eller stukkatør kan så genskabe helheden. Selv et relativt simpelt og glat ornament med vandnæse, rundstok og hulkæle støbes på værkstedet. Det ser vi nærmere på her, hvor en vinduesoverlægger skal produceres. Det hele begynder med en negativ form i gips. Så laver man sådan en skabelon. Som man trækker formen med, gipsformen, som er i negativ. Og det bruger man til at køre efter. Og så rører man vis mængde gips op. Og den trækker man så elementet op. Og det bliver man ved med, indtil profilet til sidst står færdigt. Den her gipsform, den bliver skåret til i 90 grader og monteret. Og så bliver den slebet til og gjort pæn. Og så bliver den skåret over her, så der er sådan lige snit. Og så bliver den støbt rundt her i fiberbeton. Når man støbte element i den her, så smadrer man den og smider den ud. Man skal over cirka 5 elementer for at lave en gummiform. Kommer der også an på, hvad for en slags dekoration det er. Der er nogle dekorationer, der ikke kan slippe, hvis det er en gipsform. Den her, den er støbt sådan her. Så den sidder også sådan her på væggen. Det her, det er forsiden af den. Det er toppen. Når man så monterer den ude på stedet, så har vi sat sådan nogle kroge her, der og der. Og så kan man spænde op imellem med sådan nogle rappedunstrammer. Denne vindueskarnap har ødelagte ornamenter. Det jern, der bærer karnappen, er rustet væk, så ornamenterne er knækket. Heroppe kan man i realiteten se de jern, der går her, hvordan de er sluppet. Det er simpelthen rusten i selve de søjler, der ruster helt til og skubber betonen fra. Så den her søjle, den er med 100% garanti sikker på, at den skal skiftes. Jernet udskiftes, og ornamenterne sættes fast igen. De dele af ornamenterne, der er ødelagt, tages der gummistøbning af, så de kan gendannes på værkstedet. Det her, det er et element til en kanap, hvor udlæggerjernet og kransjernet det er rustet. Og så skulle de bryde dekorationen ned for at komme ind til jernet. Inden de bryder ned og inden de ødelægger, så tager vi en gummiafstøbning på stedet, hvor vi lægger silikongummi på. Og på bagsiden af silikongummien dagen efter, så laver man en gipskarpe for at holde på formen på silikongummien. Og så bliver det støbt i fiberbeton. Og så har man det færdige element, som sidder sådan her inde på facaden. Det er en fin afstøbning. Og den skal så skæres i en eller anden given højde her, så den passer til det, der mangler inde på stedet. En fin lige snit. Og det samme med det nedbrudte inde på stedet, bliver skåret et fint lige snit. Og så bliver det sat sammen som et puslespil.
Hvis ornamentet er en del af bygningens udsmykning, og det er så medtaget, at noget af det ligefrem mangler, kræver det en gennemgribende rekonstruktion hos stukkatøren. Det er originalen, vi har taget ind, og det er så den, som vi skal genmodellere. Det er en blanding af cement og gips, som så sikkert også har blevet mættet med lindolie. Og hvis det sidder beskyttet mod vejrlig og mod regnvejr, så kan det faktisk holde i rigtig mange år. Vi ser nogle steder noget, der er hængt i 100 år, som stadig er rigtig flot. Men den har fået vand. Det her, det er så forlægget for os. Den skal genmodelleres. Alt det, der er blevet skyllet bort med tidens løb, det skal jeg prøve at modellere op igen, så den kommer til at stå, som den blev lavet oprindeligt. Sådan en gips som den her, den er meget sværere, end vi normalt vil lave den. Den vil ikke holde til særlig meget, men den skal heller ikke holde andet end til bare at formgive med. Så nu vil jeg begynde på den blomst her, hvor at bladene simpelthen er knækket af. Det er sådan noget, hvor man lægger for meget på, og så skraver man af, og så kommer man tilbage igen og lægger på igen og bliver ved, indtil man synes, nu er der ikke noget, der stikker i øjnene med. Til starten her, der lægger man tit for meget på, og så kommer man tilbage og sliber på det og skraver i det og lægger mere på. De her, de er fantastiske til at forme med. Det er sådan en lille rivejern, der sidder her, og de er rigtig gode at skrabe i gipsen med. Så er der sådan nogle rasper, det er sådan nogle ru metalstænger her, som man også kan bruge til at forme med. Våd gips er normalt enormt svært at slibe i, fordi det bare, hvis man brugte sandpapir, ville det bare sidde det som sådan noget smat i. Men det her, det skraver i det, og man kan blive ved med at bruge det. Der støbes en form over det renoverede relief, og nye reliefer kan produceres. Et dekorativt ornament, som vi lige så, opsættes typisk i kaseinlim eller våd gips, mens andre er muret ind i væggene. Ornamenter er udsmykningen, der giver ejendommen karakter, og ved at renovere og bevare den, vises bygningens værdi for eftertiden.